Jeg er Kalmanus 112, og det her det er en unboxing video af min nye fladskærm. Eller det vil sige monitor, fladskærm, det er en monitor til computeren. Jeg har nævnt det i nogle af mine sidste videoer, at jeg har købt sådan en, så hvis nogen har fulgt med, så ved de allerede. Men i hvert fald, jeg har købt sådan en LED monitor. Og grunden til at jeg har det, hvis nogen kan huske mit gamle setup, jeg har lavet en setup video for 100 år siden, så havde jeg de her to skærme, der står her. Og den gamle Svend her, den der står her, den er faktisk 10 år gammel, jeg kan ikke helt huske præcis, jeg tror faktisk den er over 10 år gammel. En Dell-skærm, jeg købte med til min, ikke engang forrige PC, tror jeg, men PC'en inden da. Og den er simpelthen stået af, den begyndte at flimre lige pludselig, og efter 2 dage, så lige pludselig så slukkede den bare helt, og kan slet ikke tænde op nu her. Man kan godt lige få lidt liv i den, men generelt så virker den ikke længere. Så den skal skiftes ud. Jeg bruger den sådan set ikke som den primære skærm, og det var også derfor, jeg har købt sådan en lille en, kan man sige. Fordi normalt vil jeg selvfølgelig gerne have en rigtig stor, fed skærm. Jeg er stadig ikke rigtig tilfreds med den her 24-tommer fladskærm, jeg har fået med til, jeg købt med til min nuværende PC. Den er rigtig god. Men jeg mangler at have en skærm ved siden af, som kan vise mig for eksempel TS, når jeg sidder inde i et spil og skal se, hvem der snakker til mig på TS. Eller have en browser kørende ved siden af, have Skype kørende, samtaler osv. Alt muligt forskelligt. Jeg bruger det også for eksempel, når jeg laver videofilm, så har jeg tit noter kørende på den ene skærm og filmer fra den anden. Det er rigtig, rigtig smart, og jeg er super, super, super glad for det. Derfor kan jeg ikke rigtig undvære den. Så jeg har altså valgt at købe en ny. Det er ikke noget fancy, der man kan sagtens få nogle federe skærme end den her. Den er også relativt billig, jeg har givet 1000 kroner for den. Plus minus, lige der omkring i hvert fald. Og det er sådan en LG, og det er en LED monitor. Det er ikke helt det samme som det jeg har. Dem jeg har nu, det er, jeg ved ikke hvad man kalder det faktisk, TFT skærm. Nu er der sådan en LED. Og det er en 22 tommer. Og her der står modelnummeret hedder E2242. Det går vel lidt svært at se. Jeg beklager lidt lyset, og jeg filmer fra min telefon. Men det er nu engang det jeg har. Lad os prøve at kigge på den en gang. Som sagt, så bruger jeg den kun som min sekundær skærm, så det er altså ikke en gaming skærm, det vil sige opdateringsfrekvensen, den er på 5 millisekunder. Det er udmærket, det kan sagtens bruges også til at spille på, men det er altså ikke, det er ikke sådan en, man kan godt få nogle gaming skærme, som er super, super fede til det her. Og det er det her altså ikke, men det skal som sagt bare vise nogle informationer, mens jeg laver alt muligt andet på min hovedskærm, så det er ikke så vigtigt. Lad os prøve at se, om vi kan pakke den ud her engang. Den vejer ud over det ingenting. Jeg er virkelig, virkelig overrasket over, hvor let den er. Det kan godt være, at jeg ikke har beskæftiget mig så meget med skærme i rigtig lang tid. Jeg har været glad for de to, jeg har haft, og har derfor ikke haft behov for at købe en ny. Og det her er jo så sådan en LED-skærm. Prøv lige at se, om jeg kan få den ud her. Og ja, virkelig, den vejer virkelig ingenting. Jeg troede, da jeg tog den op fra gulvet, da jeg ude på arbejde, hvor jeg købte den, at der var et eller andet galt, fordi den vejer simpelthen ingenting. Den ser således ud. Der er selvfølgelig noget mere i boksen. Lad os lige se, hvad der er mere med. Der er en stander. Og det her, det er standeren. Den er meget plastikket. Men som sagt, altså skærmen koster 1000 kroner. Man kan få nogle op i, altså man kommer hurtigt op i 1500 kroner, når man nu er kigge på de her. Man kan godt finde andre tilsvarende, men det er i hvert fald den billige ende af skalaen her. Det her, det er hvis bare sådan et halsstykke, så den lige bliver hævet en lille smule op over standeren. Og så er der noget vejledninger med, og et DVI-kabel, og jeg tror også, der er noget strømforsyning i den her. Fordi det er der nok ikke plads til inde i skærmen. Der ligger i hvert fald en lille boks her, den kan vi lige pille ud lige om lidt. I hvert fald, så vil jeg lige prøve at samle den, og så kan I se den, hvordan den ser ud, når den er samlet og sat op. Og ja, en lille ting, inden jeg også lige skifter, det var, der mange, der har spurgt mig om hvordan jeg kan have 2 skærme til min computer. Og det er simpelthen bare fordi at min PC der står hernede, undskyld lyset, men der er 2 videoudgange på, eller 2 skærmudgange på, 2 DVI-udgange. Og det gør bare at jeg kan sætte 2 skærme til. Og man kan så rigtig smart gøre sådan så at den forlænger ens skrivebord. Og ja, viser det på den måde. Hvis du kun har 1 udgang, så kan man ikke umiddelbart bare lige gøre det. Man kan godt få det, der hedder en splitter, men en splitter vil vise det samme på begge udgange, så du vil bare få 2 ens skærme, der viser det samme. Det giver det er slet ikke mening. Så er det bare spild af en skærm. Og så kan man sige, du kan også godt få nogle DVI-udgange, som kan splittes. Det vil sige en dual link. Der kan man godt have 2 udgange i 1 stik, hvor man så lige skal have en splitter først, og så sætte 2 DVI-skærme til 1 stik. Og ellers så skal man altså ud og købe et eller andet ekstra udstyr. Det kan enten være at man køber et grafikkort ekstra og sætter ind i sin PC. Man skal ikke skifte det gamle ud, men sætte det ekstra i, og så kan den køre den ekstra monitor.
Og ellers kan man også godt få sådan nogle USB-fætre, man kan sætte i, så man kan få en skærmudgang og på den måde have en ekstra skærm siddende til. Men i hvert fald kan jeg klart anbefale det. Det er super, super fedt, når man sidder og har noget kørende på den ene skærm, og man også har noget mere plads. Blandt andet for eksempel til TS, til browser, til Skype-samtaler, til alt muligt andet, så man ikke skal ud af sit hovedspil hele tiden og tabbe ud, eller hvad man nu ellers gør. Jeg er rigtig, rigtig glad for det. Nu prøver vi lige at samle skærmen, og så kan jeg lige vise jer, hvordan det ser ud, når den er samlet. Tag lige et øjeblik. Så er vi tilbage. Og så har jeg sat skærmen op. Den står lige her. Jeg ved godt, jeg kan ikke rigtig filme skærmen, fordi den skruer ned for min lysstyrke, så snart jeg filmer det her, når den lyser så kraftigt med telefonen, så skruer den ned for lysstyrken, og så bliver det helt bare mørkt. Men den står her, og det er rigtig svært at se, om den er god eller ej på det her mobilkamera. Men umiddelbart så er den helt fin. Der er ikke noget. Det er ikke luksuskvalitets ultra high definition, den bedste skærm i verden. Men jeg kan ikke se den store forskel på i hvert fald den og den gamle. Den er rigtig, rigtig fin, og den gør som det skal. En af de måske ting, jeg ved ikke helt om jeg bliver enten rigtig glad for det, eller jeg synes det er lidt irriterende, de kører med samme opløsning, så selvom den ene er 24 tommer, den anden er 22 tommer, så kører de begge to det her, det må være 1920x1080, samme opløsning begge to, men den ene skærm simpelthen er fysisk mindre. Det kan måske godt være en lille smule irriterende, mere sådan en helt lille basal ting, jeg ved ikke om I kan se det, men min mus er her på skærmen. Og kan man sige, når så man er heroppe i det her hjørne, så hvis skærmen var lige stor, så når man kører i den her side, så vil den automatisk komme op i det modsatte hjørne på den anden skærm. Det gør den stadigvæk, men nu er skærmen jo så det lavere, så det giver sådan visuelt ikke rigtig helt mening. Det er måske en lille smule irriterende, men sådan er det. En af de ting, jeg allerede kan sige, hvis man har en lille anmeldelse af skærmen, så er det, jeg tror ikke, skærmen fejler noget som helst. Selve effekten af det, den skal, det gør den, som den skal, og prisen derefter er også super, super skarp. Det er dog meget plastikket, altså det vil sige, den her fod og den her tilhørende stander, man skulle montere og sådan noget, det var noget rigtig, rigtig plastik. Og slet ikke den samme kvalifølelse, hvis man havde betalt lidt mere for en skærm. Men jeg tror ikke, at selve skærmen fejler noget. Den virker altså lækker nok, og når den står og er samlet, så ligner den altså også, når man kigger udefra, ser den faktisk rigtig fed ud. I kan ikke helt se det, men den har sådan noget børstet metal finish i sort metal, og det ser faktisk ganske udmærket. Selvom det er plastik, så ser det sgu meget fedt ud. Knapperne hernede er også solide nok, vil jeg lige sige. De her, det er altså ikke sådan noget helt vildt plastiklort, det virker okay. Strømforsyningen, ledningen til den var lige lidt for kort. I forhold til hvad jeg synes den burde være. Det er ikke noget problem med mit bord her, men jeg kunne sagtens forestille mig andre, der har problemer med at få ledningen til at være lang nok. Og det er ikke sådan en standard computerstrømkabel. Det er dens egen, den har sådan en lille strømforsyning. Den vejer heldigvis ikke noget. Og så sidder der sådan en lille stik op, og det er sgu ikke, det må de godt have lavet lidt længere. For man har ikke rigtig mulighed for at forlænge det, hvis ikke det er langt nok. Samtidig, det ved jeg ikke om I kan se, så er skærmstikkene, det kan I godt se, de sidder her helt i 90 grader vinkel ud fra skærmen. Det er også en lille smule uheldigt, kan man sige. For man kan ikke, hvis nu man har den stående helt op ad væggen, så vil det ikke være muligt, fordi stikket så simpelthen rager ud. Det er ikke noget problem med mit setup heller, men det kunne godt være, nogen synes, at det var lidt irriterende. I stedet for typisk, så stikker de under ned ude i bunden her, sådan så de følger skærmen ned. Men ja, det er jo smag og behag. Jeg tror i hvert fald, jeg bliver glad for den, og hvis jeg har nogle kommentarer, så må jeg endelig skrive det. Så prøver jeg at svare, så vidt det er muligt. Jeg har ikke rigtig noget link. Jeg kan godt prøve at finde et link til en eller anden shop, der sælger den, men jeg har ikke købt det ordinært på sådan noget inden via mit arbejde. Så der har købt den der. Men det kan godt være, der kommer et eller andet link. Jeg prøver at se, om jeg kan finde en shop, der sælger den til omkring de her 1000 kroner. Og jeg tror faktisk egentlig, det passer ikke engang, for jeg tror faktisk, man kunne finde den på nogle af de her lidt mere snuskede steder. Jeg tror faktisk godt, du kan få den ned til omkring 900 kroner, altså 800 eller andet, 890, så kommer der lidt fragt oveni. Og det er altså en rimelig skarp pris for en 22-tommer LED-skærm. Men anyway, det var alt for mig denne gang. Det var bare sådan en lille kort, lille update. Husk at synes godt om, husk at subscribe, hvis ikke du har gjort det. Og ellers tak fordi du så med. Hej hej.